Come on. Emil han har spillet sæsonens sidste kamp, og det betyder, at han er fri lige indtil næste sæson starter om 8 uger. Eller der starter forberedelse til næste sæson i hvert fald, så der skal han være tilbage i Paris. Indtil da, så er vi kørt på roadtrip i 8 uger. Det er bare for nice. Men det betyder også, at vi er blevet nødt til at tage børnene 3,5 uge tidligere ud af skolen, end de egentlig officielt har fri. Og vi snakkede lidt med skolen om det, og de var sådan, det er helt okay. Vi fik en helt stak af ting, som de skulle lave, og så fik vi lov til at rulle. Det her, det er deres skrifttræning. Og her, der er noget lydtræning. Jeg købte de her bøger til børnene, sådan, så de ikke glemmer, hvordan man læser fransk. Det er sådan, det til Amelie, og så det her, det er til Nicolas. Der er en lille smule mere på siderne i dem her. Det er ikke meget, men en lille smule. Derudover, når man så skal være væk i 8 uger, og vi kommer til at køre forbi nogle forskellige klimaer. Vi har Sydfrankrig, hvor at der er virkelig varmt og strandferie. Så har vi Schweiz, hvor det er lidt mere bjerget og lidt mere sådan... der kan det godt være en lille smule køligere, men stadigvæk varmt selvfølgelig. Og så er der Danmark, som kan byde på lidt af hvert. Den danske sommer er jo... en del af charmen er jo, at den er lidt utilregnelig vejrmæssigt. Så 8 ugers pakning til 3 forskellige zoner, klimazoner, det gav lidt udfordringer. Ja, det er som Emil, han synes, han skal have med. Til 2 måneder. Om jeg synes, det er for meget? Nej, jeg tænkte mere, om det var for lidt, skat. Men i pakningskæreste. Udover pakningen, der var lidt af et puslespil, så havde vi altså også nogle planter, som skulle passes. Historien med de planter, det er, at det er jo ikke nogle planter, vi har købt i Frankrig. Det er faktisk planter, som vi har slæbt hele vejen ned fra Danmark, da vi skulle flytte. Jeg sagde til Emil, ved du hvad? Jeg flytter ikke ud med en planter. Så derfor så ville det være fuldstændig tåbeligt at lade dem dø, mens vi var på ferie i 8 uger. Så derfor så har vi fået dem passet, ligesom vi har fået en babysitter til vores planter. Så skal planterne på ferie hos en af vores søde venner. Egentlig har vi en aftale nede i Sydfrankrig, der skal vi ned og besøge nogle venner. Men det er en rigtig lang tur fra Paris og derned til. Der går cirka 8-9 timer. Så derfor så tænkte vi, okay, vi laver et pitstop på vejen. Og det var egentlig ikke noget, vi havde tænkt over, før at lige sidste øjeblik, Emil han bookede et eller andet meget sent en aften. Og vi tænkte bare, det er bare lige for lige at få en pause midt på dagen. Så 4,5 eller 5,5 timer kørte vi ned til det der. Og vi anede ikke engang, hvad det hed. Hvor er det, vi skal have, Emil? Altså noget, der hedder Quer Murat eller sådan noget. Quer Murat, tror jeg, det hedder. Det er på vejen ned til Sydfrankrig, hvor vi har en aftale. Men der er et. Så er der bare bilkø. Vi kører et kvarter. Vi har kørt et kvarter. Ej, jeg vil så bare lige sige, at det er faktisk meget normalt her i Paris, at vi lige holder lidt i kø på vej ud af Paris. Der er altid rigtig mange mennesker. Da vi så kommer derned, så bliver jeg fuldstændig chokeret. Det viser sig så, at det er et gammelt vulkanområde. Altså vulkaner, som er døde. Hedder det en død vulkan? Det tror jeg. I hvert fald en vulkan, som er helt slut. Men den her Airbnb, den ligger op i 1500 meters højde. Og var bare sådan en gammel træhytte, som bare havde den vildeste udsigt.
den her træhytte, som vi så kommer op til, så ligger der det fedeste udkigspost. Så går vi op i vores klipklapper, fordi vi var slet ikke forberedt på det her jo. Så vi går op i vores klipklapper, breder vores picnic-tæppe ud, og så har vi bare den lækreste aftensmad, udsigt, picnic deroppe. Når vi er på sådan nogle højder, det var jo første gang, vi har prøvet det som familie. Mig og Emil har prøvet det før, men det er første gang, børnene har prøvet det. Og det betød jo så, at de synes, det var sådan en lille smule skræmmende, i hvert fald Nicolas. Men ender med at synes, det er fuldstændig fantastisk. Jeg gider bare ikke kigge den vej igen. Hvorfor? Hvor lang tid der er. Er du lidt højdeskræk? Jeg kan mærke det i mine ører nu. Hvis det går, er det sådan 50 km op i luften, som vi er lige nu. Det kilder helt. Jeg er stadig faktisk. Ikke alligevel, er du blevet kureret? Ja. Ved du hvad? Nogle gange, så skal man gøre nogle af de ting, man ikke har lyst til. Sådan for at komme ud af sin tryghedszone. Og så bliver man faktisk opdage, hvor meget man faktisk kan. Ja. Er det klar? Ja. Den her hytte ligger i et område, der hedder Ban d'Ardange, og det er et område, som er meget kendt for hiking. Der er rigtig mange hiking trails, og vi var super ærgerlige over, at vi skulle være der længere tid, fordi det var bare den her lækre perle, vi var stødt ind i helt tilfældigt. Den her tilfældige overnatning på midtvejen ned til et andet mål, vi havde, endte med at være den her fuldstændig perle af en overnatning på en bjergskråning midt i Frankrig. Det var en fantastisk start på vores ferie, og nu kan det kun gå godt herfra, fordi vi har bare fået en flyvende start. Så hej, og jeg håber, I vil se med næste søndag, når vi når længere ned sydpå.